Følg mig. Det er en enkel anmodning. Nogle gange sagt af en mor til et barn, af en bror til en søster, af en ven til en ven. Det er en anmodning, som kræver tillid, overbevisning, handling. Det kræver, at du tror på den person, der vil lede dig til sikkerhed, til fred. For længe siden sagde Jesus disse enkle ord til sine nærmeste venner. Og hans invitation gælder stadig i dag. Kom og følg mig. Følg mig, og jeg vil vise, hvordan man elsker andre og elsker sig selv. Følg mig, og jeg vil vise, hvordan man omvender sig og får tilgivelse og tilgiver andre. Følg mig for at vende situationen. Begynde forfra. Navigere gennem livets storme og dødens storme. Følg mig og find formål med livet. Dit formål. Guds formål. Han lærte os vejen. Han viste os vejen. Og når vi følger hans vej, finder vi et nyt liv.